Jeg vil kort gennemgå, hvad der er vigtigt, at du skal være opmærksom på, når du gerne vil bytte eller returnere en vare hos alun.dk. Allerførst, når du kommer ind på siden her, så er det vigtigt, at du får hentet din returseddel, som du gør her i det grønne link. Når du klikker på linket, så kommer du ind på siden her, hvor du ser retursedlen. Den her må du meget gerne printe ud, hvis du har mulighed for det. Har du ikke mulighed for at printe, så kan du også skrive den i hånden. Du skal altså udfylde dit ordernummer, dit navn og adresse og dit telefonnummer, så vi har mulighed for at kontakte dig, hvis der er noget, vi skal spørge om. Udfyld så, om det er vedrørende en bytning eller en returnering, eller måske begge dele. Og længere nede skal du udfylde, hvis det er vedrørende en bytning, hvilken vare det er, du bytter fra, eller hvis det er flere varer, og så hvilke varer du gerne vil bytte til. Er det vedrørende en returnering også, så skal vi måske bruge dit registreringsnummer og kontonummer til at overføre pengene tilbage til dig, hvis det er, at vi ikke overfører direkte tilbage på dit betalingskort. Har du eventuelt andre bemærkninger, så kan du indtaste dem, eller skrive dem hernede i bunden af den. Det var det. Den her skal du bruge til at lægge ind i din pakke, så vi ved, hvad det er, der skal ske, når vi modtager varerne fra dig. Du må også meget gerne lige tage en og lave en kopi af den, eller tage et billede af den, og så sætte den til os på info@alun.dk, som der står her. Sådan så vi er opmærksom på, at der er en pakke på vej til os, som vi skal have klaret for dig. Dernæst så skal det siges, at hvis det er vedrørende en returnering, og det du har fået, som der står her, bonus 5 fingers, som bliver udløst ved, at man har købt for mere end 2.000 kroner, eller der skulle eventuelt være nogle andre gaver, du har fået, som er udløst, fordi du har købt for en vis mængde, så skal du være opmærksom på, at hvis beløbet så kommer under, jamen, så skal disse varer eller disse gaver også returneres. Ellers så bliver man nødt til at tage deres normale udsatspris for dem. Så kig lige igennem, har du fået nogle bonusgaver, så skal de med retur. Dernæst så skal du have lavet en returlabel, og det kan du gøre ved at lave på vores hjemmeside her. Den koster 39 kroner. Det gør du ved at klikke her, hvor der står lav din Bring returlabel. Når du klikker på den, så kommer du ind på siden her. Og her er den allerede udfyldt med den adresse, modtageradresse. Du skal blot udfylde din egen adresse, altså hvor du sender pakken fra. Når du har udfyldt det herinde, jamen så klikker du på handelsbetingelser og accepterer dem, og så hent din label. Igen så er det en, der skal printes ud, og så har du ikke en printer, eller kan ikke komme i nærheden af en printer, jamen så kan du faktisk ikke bruge den her label. Den skal printes ud. Der er ikke mulighed for at skrive den i hånden. Så hvis det nu er, at du ikke kan printe, så findes der andre muligheder, eller andre udbydere, som kan, hvor du kan lave en label. Det kan være, at du kan gå ned til din PostNord-butik og få dem til at lave en label for dig, eller man kan måske, jeg mener, man kan gå ind og bruge GLS, og så lave en label på deres hjemmeside, og så gå ned til det, hvor man gerne vil aflevere sin pakke, og så kan de via en QR-kode printe din label ud ned i butikken. Godt. Når du har forladet din label, og du har forladet din returseddel, som skal ind i pakken, så er der nogle ting, der er vigtige i forhold til, hvordan du pakker din pakke ind. Du skal være opmærksom på, at de varer, du sender retur eller gerne vil have byttet, de skal være i deres originale emballage. Det vil sige, har du fået et par sko, jamen så skal de være i deres originale skoæske osv. Dernæst så må du ikke sende en skoæske med en pakkelabel ovenpå. Der skal et eller andet udenomkring skoæsken. Det kan være en plastikpose, det kan være en anden kasse, en anden papkasse, som skoæsken eller de varer, du vil sende retur, kommer ned i. Du må altså ikke tiste at lægge dem direkte på varerne, fordi så kan vi ikke sende varerne ud til en anden kunde senere hen. Yes. Hvis du bruger vores returlabel for Bring, så har vi oplevet, at der er nogen, der kommer til at aflevere den til PostNord. Det er ikke særlig godt, fordi PostNord har ikke noget med Bring at gøre. Bring er sit eget selskab, og det skal altså afleveres direkte til Bring. Derfor har vi indsat her, se her, hvor du kan aflevere din pakke hen. Det er også link, du kan klikke på, og så kommer du ind til et kort her, hvor du så kan indtaste dit postnummer til den by, du bor i, eller der, hvor du gerne vil aflevere pakken. For eksempel her i Farum, som 3520, så kan man indtaste, og så kan man trykke søg, og så kan du altså se, hvor kan man gå hen og aflevere sin Bring returlabel, altså sin pakke, returpakke her.
Yes. Så det skulle være rimelig simpelt at gå til. Til slut så er der bare at sige, at den returløb, du laver for os af her, den står og den kommer til Fredericia, og det er fordi, at vi har et samlingspunkt i Fredericia, hvor alle vores returvarer kommer til, og så bliver de sendt direkte ned derfra op til vores pakkecenter Nord. Så det er altså ikke en fejl, at der står Fredericia på pakkelæben. Det er meningen. Skulle det være sådan, at du laver en af dine egne labels hos en anden udbyder, GLS, PostNord, DAO eller hvem det nu kunne være, så skal du blot sørge for, at den kommer dør til dør, altså direkte til erhvervsadressen i Brønderslev, som du kan se står her. Hov, så pakkecenter Nord, Bredegade 208 i 9700 Brønderslev. Fordi vi kan ikke, eller vores pakkecenter kan ikke hente hos pakkeshops eller lignende, det skal altså leveres direkte til adressen. Er der ellers nogle spørgsmål eller noget, der driller, så er du altid velkommen til at kontakte os på info@alon.dk, og så skal vi nok hjælpe dig hurtigst muligt videre. Tak for nu.